Hej alle sammen og velkommen til endnu en fyrværkerivideo. Så er der en dude, der hedder Marius, som spurgte om, at jeg vil teste en klokken 24 raket. Og ja, det vil jeg gerne. Jeg har sådan ikke en slags klokken 24 raket som sådan, men jeg har nogle store raketter, og jeg vil ud og teste dem. Og så vil jeg ud og teste en ekstra raketter bare for hyggens skyld, fordi det er kun den 31. en gang om året, så det skulle, jeg skulle lige have nogle ekstra raketter med, synes jeg. Og det kommer nu, så ja, de to første raketter er mine største raketter, så efter kommer nogle lidt mindre raketter, men ja, det finder jeg nok også selv ud, der står en indvægt og alt det der på, så ja, nyd den.